Hvad nu, hvis greven ikke kan beholde Christian Skade? Hvad skal der så blive os alle sammen? Jeg flytter mig ikke ud af stedet. Så skal de i hvert fald bære mig. Det kan overhovedet ikke gå. De siger endda, at vi får sådan en fin høst i år. Ja, vi får som nok ikke engang nogen høstfest. Det kan da også være dem lige med, at de kan jo ikke danse. Hvad kan jeg ikke? Ja, når det ikke engang kan gå. Ja, det er da noget helt andet. Hvad vil han overhovedet med gården, ham Martin Felt? Jeg ved ikke, de siger over på Gurlit står det hele og forfalder. Han gør ikke noget ved det. Hvad vil han så med det? Det er da nemt nok. Det er jernbanen. Det er jernbanen? Ja. Den nye jernbane, den skal gå igennem her. Og så tager de jo et stykke af vores jord, og så skal den gå tværs igennem Gurlit. Og så skal der jo prioriteres, og så bliver jorden jo mere værd. Ja, det vil sige ikke Gurlit, for den bliver skåret 2 stykker, men når man så tager resten og slår sammen med Christian Skade, så har man jo... Det er jo nemt nok. Det var dog en gevaldig holdsnak. Ja, lige pludselig. Hvor ved han det fra? Det er simpelthen far. Hvad ved hans far om det? Jamen, han er kansel i Rådministeriet, det er ham, der ordner det. Det var pokkers. Ser man det? Det er altså det, de 2 ærkekældtrænger er ude på. De overtager godset og tjener en hel masse penge på jernbaner og ekspropriationer. Sådan en lumpen, beskidt, nederdrægtig forretning. Men hvorfor skulle vi ikke lave den selv? Hvorfor skulle vi lade os snyde for en glimrende forretning? Trindelfits, hvorfor har de ikke sagt det noget før? Ja, min far sagde, det måtte jeg ikke. Selvfølgelig. Vi skal komme dem i forkøbet. Vi skal vise de 2 halvlunker. Trindelfits, gå ud og spænd på. Vi tager stedet sammen. Og møller, vi støvler. Ja. Hvad skal vi? Nej, endnu bedre. De tager afsted alene, så tager de havermand med på vejen. Han har forstand på det hele. Jeg skriver ham lige et par ord. Se nu, at komme afsted. Hvor skal vi hen? I tager ind og taler med deres far, så de råd, så ordner I det hele. Ja. Jeg tænkte Trindelfits, så kunne de alligevel bruge til noget, hva'? Nej, det tør jeg ikke. Hvad skal det sige? Min far. Jeg kan ikke sådan komme og snakke med min far. Trindelfits, det gælder liv eller død. Det hele afhænger af dem. Vis dem nu som en mand. Gør det nu, Trindelfits. Som en mand. Så, nu skal vi intrigere og konspirere for alle pengene. Ja. Men vi siger stille. Det skal være vores lille overraskelse. Ja, og tænk, så kommer havemand tilbage, og Louise, og måske... Nej, jamen altså, Bræse, de skulle næsten have et kys. Ja, tak, Møller. Værsgo. De skal i hvert fald have et kirsebær. Møller, det kan de ikke byde mig. Undskyld, herre. Må jeg byde dem et kirsebær? Et, der er sødt, et, der er blødt, et, der er rosenrødt. Ja. Tæt til 10, og luk så det lille øje i. Så kan jeg selv tænke mig til, hvem der skal plukke det. Jeg er i den 7. himmel, hvor jeg dog svimmel. Tungen lige i munden, så nu gælder det liv eller død. Derfor gentager jeg, undskyld herre. Må jeg byde dem et kirsebær? Et, der er sødt. Et, der er blødt. Et, der er rosenrødt. Død og pine, den er god. Jeg vil meget mere. Tænk, mit gamle hjerte slår. Jeg med dig vil være 2. Takker. Og jeg vil givet mig kun var 17 år. Kære, der er tid nu. Ja, der er. Bare holde kæden varm.
Du er fin og blid nu. Du kan vække stillet nu i min lille jomfrubarn. Og undskyld, herre. Må jeg byde det med kirsebær? Et der er sødt, et der er blødt, et der er rosenrødt. Ja. Tæt tår. Nej, det vil jeg ikke. Jo. Ellers må jeg blive, hvor jeg er. Kommer det snart, det bær? Jeg hører englene kvidre, og så videre. Se, jeg ryster og skælver, og nu tror jeg... Hold op, for jeg spørger jo kun undskyld her. Må jeg byde det med kirsebær? Et der er sødt. Et der er blødt, et der er rosenrødt.